Ja, Mohammed, hvorfor står du her i dag? Det har faktisk været ret tilfældigt. Det er ikke noget, jeg har planlagt. Nu er jeg jo på et wildcard. Og det startede med, at Johnny fra min pladeselskab, han ringede til mig, og så sagde han, hey Mo, jeg har et rigtig fedt nummer, som muligvis kan være med i Melodi Grand Prix. Jeg synes, det er rigtig nice. Du skal lige komme og lytte til det. Og så tænkte jeg, jamen, det lyder da meget spændende. Melodi Grand Prix, det er jo for fedt. Så jeg tog over til ham og lyttede her til nummeret. Og min kriterie var først og fremmest, at nummeret, det skulle være noget, jeg kunne stå indenfor, som jeg kunne være stolt af at præsentere for danskerne. Og allerede første gang, jeg lyttede til nummeret, så var jeg solgt. Jeg var ikke i tvivl på noget tidspunkt. Og så faldt alt bare i hak, og så står jeg her nu. Melodi Grand Prix har jo lidt blakket ry i nogle kredse i den danske musikbranche. Det kan vi også ikke komme udenom. Har du tænkt over, at man godt kan blive sat lidt i bås? Det er der jo nogle Grand Prix-deltagere, der tidligere har været. Har du tænkt over, at du nu bliver Grand Prix-sanger? Nej, ikke rigtigt. For jeg ser det ikke som en dårlig ting. Altså, jeg er faktisk meget beæret over at være med. Og det er bare sådan en stor kulturel begivenhed i Danmark. Og jeg er mega stolt af, at jeg bliver en del af det. Og jeg kan sige til mine børnebørn, at jeg har altså været med i det danske Melodi Grand Prix. Det er altså ikke alle andre, der kan få lov til at sige det. Og det, at jeg er blevet udvalgt, det synes jeg er en kæmpe ære. Og så altså med X-Factor, der kom jeg jo også ret hurtigt ud af ligesom det mærkat, fordi at jeg udgav min egen plade, og var så heldig at få en masse gode oplevelser med på vejen. Varm op for Beyoncé og Neo og alle de her ting, som er uafhængige af sådan et program. Så jeg har ikke noget imod folk, de refererer til, at man har været med i et program, men det er jo ikke kun det, man er som artist. Og det synes jeg er vigtigt at huske på, også for en selv. Så. Og med din deltagelse i X-Factor, så er du, må man sige, en af de mere kendte i årets solistfelt. Jeg tror, der er rigtig mange, der vil kunne genkende dig, når du stiller dig op på scenen. Er det en fordel, at du måske har en lille fanbase på forhånd? Ved du hvad, det tænker jeg egentlig ikke så meget over. Det eneste, jeg ved, det er, at jeg har et rigtig godt nummer, som jeg har stolt af at kunne præsentere. Men det er faktisk meget sjovt, du siger det, fordi at jeg får faktisk tit den her med. Jeg har jo forandret mig så meget, siden dengang jeg var med i X-Factor. Så der er mange folk, der ikke rigtig kan genkende mig og bliver overrasket over at finde ud af, at det faktisk er mig med den skæve kasket og den meget lyse stemme. Og men jo, altså det er bare, det skal bare være sjovt, og jeg ser det her som en rigtig god oplevelse. Og endnu en ting, som jeg har med på banen, som jeg kan se tilbage på og tænke, det der, det var virkelig fedt. Så. Du er sang nummer 10, har jeg set, og jeg ved fra tidligere danske Grand Prix, at sang nummer 10 kommer altid af en eller anden årsag rigtig, rigtig langt. Skal man ligge noget i den der startplacering, eller hvordan har du det med at slutte af? Jamen altså, jeg har faktisk ikke tænkt så meget over rækkefølgen. Jeg kan bare huske, da jeg fik mailen om, hvad nummer jeg ville være i programmet. Der blev jeg sådan, jeg fik en klump i halsen, fordi så blev det realistisk. Så blev det sådan, åh gud, nu sker det. Der slog det mig lige. Fordi så tænker man, okay, så ved man ligesom, jeg er nummer 10, eller nummer 2, eller 4, eller... Men så ved man, okay, nu bliver det planlagt, jeg er altså en del af det. Men nej, jeg har ikke tænkt så meget over rækkefølgen, og jeg skal bare op og gøre mit bedste, og mere kan jeg ikke gøre. Kan jeg godt allerede nu udnævne dig til en lille favorit blandt de 10, det håber jeg ikke, du har noget imod, men hvordan har du det med at være et lille skridt foran nogle af de andre på forhånd? Er det lidt irriterende? Ligger det lidt pres på dine skuldre, at du skal leve op til et eller andet? Eller hvordan har du det med det? Favoritrolle? Jeg vidste ikke, jeg havde en favoritrolle, faktisk. Jamen, det er da fedt. Det er da et kæmpe stort kompliment. Og jeg har ikke noget imod, at folk de forventer meget af mig, fordi så forventer jeg også mere af mig selv. Så jeg vil rigtig gerne gøre folk stolte, men mest af alt er det vigtigt, at jeg gør mig selv stolt. Og det gør man ved at øve og gøre sit bedste og være klar. Så det er det, jeg arbejder hen imod. Og så må vi se, hvad der sker. Jeg går selvfølgelig efter guldet. Det vil være det ideelle, men først og fremmest skal det være sjovt. Kender vi allerede lidt af din sang? Vi har jo hørt lidt af den i dag her. Men jeg tænker mere på billedsiden, koreografi, dans. Er du klar? Har du styr på det? Ja, men jeg vil gerne have endnu mere styr på det. Jeg skal simpelthen øve det så meget, at jeg kan nå at stoppe op, fordi det bare er per automatik, at jeg svinger de her moves ud. Altså, jeg bare kan nyde at stå på scenen og være der endnu. Kan du blive nervøs over 15.000 mennesker i Herning og 1,5 million? Du har jo prøvet lidt af det før, men kribler det lidt? Ja. Jeg prøver så vidt som muligt ligesom at vende min nervositet til spænding.
Jeg får det helt sikkert et sus af det. Jeg får et kick, og det giver lige de sidste 10%, at man ved. Okay, der er altså rigtig mange serier, og det her er en stor scene, og der er mange tilskuere og alle de her ting. Det giver lige lidt ekstra, og så er der lys, og måske også lidt dans. Og sådan. Ej, det bliver rigtig godt. Jeg vil ikke røbe for meget om min performance, men jeg er meget stolt af den, og jeg glæder mig til at vise det frem.